at spille på midtbanen er jo at deltage i hele kampen. Altså der du er med, uanset om vi skal forsvare eller vi skal angribe. Ikke? Altså, jeg tror, at HH nyder også meget den der kontrollerende rolle på holdet og sige, at man føler, at man har magt over kampen. Ikke? Har både styr på modstanderne og også kan kreere noget fremad. Altså, det er i hvert fald sådan en rolle, jeg synes, lå lige til højre ben, og det er rart at føle, at man har styr på tingene. Og den mulighed har man jo som midtmand spiller, fordi man er med i alle spillets facetter. Så angriber, der kan du jo godt have nogle stille stunder, hvis ikke bolden kommer op lidt og bliver serveret ordentligt. Ikke? Men det har du ikke som midtbanespiller. Det synes jeg var en god ting, at man hele tiden er i fokus. Ja, du er hele tiden med i kampen. Altså, du er hele tiden med, der hvor bolden er næsten. Om det er i forsvaret eller i angrebet ude på siderne. Du hele tiden tilbyder dig. Så det er ikke ret meget tid, du har at stå og blunde.